Jamen, god aften i stuen. Så er det fredag, og det er Vild med Dans. Godt nok har der været et par stykker, hvor jeg ikke har været til stede. Men sådan er det. Nu er vi på igen. Og jeg er jo så ude og køre lidt med toget herude. Eller togene. Og problemet er jo altid, når man har været væk lang tid, ikke? Så bliver sporene støvet. Nu skal jeg se, om jeg kan klare det her uden at afspore noget. Ham der idioten, der har konstrueret den bane der, ikke? Han har ikke tænkt på, at man skal også læne sig ind over den. Men sådan er det. Nå, det ser ud til, at jeg får det her tog fint op. Det er kørt lidt for tæt, eller lidt for langt frem. Nå, men jeg får motioneret togene en smule. Og sjovt nok har vi en diskussion med, i en af grupperne, jeg tror det er Mærklin for danskere, med angående med booster. Og lige pludselig begynder jeg at få det lille booster, der begynder at gå i overspænding. Så jeg tror nærmest, at der er et eller andet. Vi se om, ja, den vil sgu ikke. Der er et eller andet på hovedstrækningen, der kortslutter. Og jeg har på fornemmelsen, det er et af de tog, der står deroppe. Nå, vi må prøve at se det. Hvad det kan være. Fordi, nej, der er et eller andet, der kortslutter på hovedsporet. Det var da irriterende. Så må vi lige ud og se det. Ej, der var den jo. Se, det kommer der af, når man ikke har kørt i lang tid. Og der har vi kortslutningen. Så det er klart, at den ikke bare vil starte op. Så skal vi se her, om vi kan få Edelweiss op og køre igen. Det er ellers ikke noget, jeg ynder at pille mine tog af sporene. Når de først er der, så skal de blive siddende. Og den er der, og jeg må hellere kigge en gang. Hvor var det, den skulle hen egentlig? Jep, den skulle den vej rundt. Og så ind. Ja, og det sker jo desværre en gang imellem. Når det er, at man ikke har kørt med sin bane i et stykke tid. Prøv lige at se, om jeg ikke lige kan ordne det her fikst, mens vi snakker og er pinlige. Men de to andre booster, jeg har på, de kører. Så lad os se her, om jeg ikke kan få den ind der. Jo. Og så burde vi jo lige så snart jeg får startet den op igen. Retter vi den der. Og sætter den her på igen. Sådan der. Og så går vi ned og starter boosteren igen. Som I kan se her på CS3'eren, den siger på hovedstrækningen, er der en overbelastning på spændingen. Og I kan se her, boosterstrømmen, den er meget lav. Men nu prøver vi at starte den igen. Så går boosterstrømmen op på 2,5 ampere. Og så skulle den gerne begynde at bevæge sig heroppe. Måske. Det er altid spændende sådan. Jeg tror, jeg har lidt forsinkelse på Edelweissen der. Det havde jeg. Og så selvfølgelig er der jo så nogle andre sporskifter, som heller ikke er stillet, ikke? Så det går mordeligt godt. Jeg holder lige en lille pause. Ja, så er jeg tilbage igen. Efter den lille fadæse der. Selvfølgelig er de andre sporskifter jo stillet til noget andet noget. Og det har de jo gjort i forvejen. Nu skal vi lige have stoppet Edelweissen. Sådan, så bliver den holdende, hvor den er henne, ikke? Men som sagt, lang tid fravær. De nye beboere herude har gjort sit indtog, og det vil så sige, ens bedste ven lige nu, det er sådan en her.
Og så går man lige og nusser lidt om togene for at få det spindelvæv igennem, når de kører igennem tunnelerne. Der er flere steder på sporene, hvor at kontakten er lidt dårlig, hvor det hjælper at køre lige en hånd henover. Eller en finger hen over sporet. Og så er der så bare almindelig gennemgang af det hele og begynder at få alle togene til at køre igen, ikke? Og jeg ved ikke, hvorfor det står stille lige nu. Det er altid et godt spørgsmål. Den burde faktisk køre. Sådan. Lad os se. Jeg ser ikke nogen sådan decideret grund til, hvorfor det ikke kører. Jo, det gør jeg faktisk. Der er et tog her. Det er altså den nyeste i samlingen. Der var den. Og det er klart, den ville ikke... den kom jo et sted på banen, hvor at, der ikke var forbindelse. Og så når dens rute var lagt ud, så gik den jo hen over nogle andre spor. Og det vil så sige, så var der jo nogle tog, der ikke kunne køre. Men nu kan vi jo så sætte de næste i gang. Og det gør jeg jo så hernede på Train Control. Og jeg kører det, der hedder sporadisk drift eller spontan drift. Så jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Men det er også spændende. Og det går jo ikke altid sådan, som præsten prædiker. Men det er jo så også den næste aspekt af vores hobby. Og som sagt, så er der tid til at rydde op herude. Og vi håber på, at der bliver mere tid til at se, at der er noget forbrændet spinvæv igen. Og der kommer den ind, som jeg troede gjorde det, at det kortsluttede op, og det var det så ikke. Et af mine yndlings diesellokomotiver. Så skulle vi så se, så skulle det gerne stoppe. Jeg synes, det kører meget hurtigt. Yep. Så gik der givet i den. Men det går der ud i ringen der. Ja, sådan er det. Det skal sgu ikke være nemt. Nu skal vi jo så bare have den stoppet, inden det går helt givet. Der. Sådan der. Og så er det jo så det. Så har den jo stillet sig et helt forkert sted. Og grunden til var, at kortslutningen skete oppe, hvor den skulle køre ind på banegården. Eller da den var på vej ind, eller lad os tage det forfra. Når sporskifteren skulle til at skifte, så skete der en skrogslutning. Så missede den skiftet. Og når toget så kommer, og jeg bare sætter det i gang, sådan som jeg gør, uden at afbryde den, så tror den alt er vel for varen. Så nu skal vi lige have flyttet rundt på den, og vi skal have... Lad os se, den der skal vi have herover. Og så får vi den afsted igen. Rigtigt. Sådan der. Så skal vi se, om den ikke kører der. Den har i hvert fald grønt lys dernede af sporet. Og det er jo fint nok. Ja. Men nu har I da lige fået en forsmag, hvad der kan ske, når man ikke passer på sin bane. Eller ikke forsømmer sin hobby, lad mig sige det på den måde, ikke? For jeg har godt nok ikke været meget til stede herinde. Men der har jo været nogle andre udgifter, som var lidt vigtige at have kørende. Eller forordnet. Så jeg kunne have råd til at dyrke min hobby, ikke? Men sådan er der så meget der, ikke? Der var lige en motor, der stod af på min taxa. Og et partikelfilter. Og sådan noget skidt, det koster jo. Men det er det. Men I kan se, det står herude det hele. Og jeg skal bare have gang i togene. Og det er forresten, at jeg har flyttet varmepumpen herover. Det hjælper utrolig meget. Fordi jeg får spredt varmen ud. Og så en anden ting, jeg har fået lavet. Det er at få sådan et campinggulv på i hele garagen.
Og det er faktisk så lun, så man kan gå på bare tæer herude. Så det er jo fint nok. Så må vi se, hvordan det holder i længden der, ikke? Men jeg tror, det var ordene. Husk at like kanalen. Så giver det mig mere mod til at lave noget mere. Og måske få så mange seere igen, at jeg kunne komme ind i reklamekronerne igen. Det kunne være meget rart, ikke? Det vil altid give et dejligt tilskud til driften herude, ikke? Fordi da jeg var sløv og ikke fik uploadet nok film, så smed YouTube mig ud af sponsoraftalen der, ikke? Men sådan kan det gå, ikke? Så man skal levere 3 film. Ikke om måneden. 1 om måneden. Så bliver man hængende. Men det tager lige lidt tid, før man kan komme ind i den igen, efter at være blevet smidt ud. Men sådan er det bare, ikke? Yes, kan I holde jer munter derude. Rigtig god weekend, og vi ses senere hen på året der. Tak for i dag.